Så er vi kommet til opgavesæt 3, kaffe. Opgavesæt 3 giver højst 13 point. Eleverne i 9. A vil sælge kaffe til julefesten. De skal bruge ca. 60 gram kaffebønner til at bruge 1 liter kaffe. Hvor mange kilogram kaffebønner skal eleverne bruge, hvis de vil bruge 25 liter kaffe? Opgave 3,1. Mit spørgsmål er, hvor mange kilogram kaffebønner skal bruges? 60 gram. Eleverne skal have 60 gram for at bruge 1 liter kaffe. Så er spørgsmålet, hvor mange gram de skal have for at bruge 25 liter kaffe. Så siger jeg, at hvis jeg skal dividere x med 25, så ganger jeg med 25 på begge sider. Så x er faktisk lige med 60 gram gange 25. 60 gange 25 er 1500 gram. Spørgsmålet var, hvor mange kilogram kaffebønner skal eleverne bruge. Så siger jeg, at de skal bruge 1,5 kilogram. Konklusion, eleverne skal købe 1,5 kilogram kaffebønner for at bruge 25 liter kaffe. 3.2. Eleverne vil sælge kaffen i engangskrus, der hver kan rumme 0,2 liter kaffe. Hvor mange engangskrus skal de bruge til 25 liter kaffe? Mit spørgsmål, hvor mange engangskrus skal bruges? 0,2 liter svarer til 1 krus. Ganger man det med 5 på begge sider, 1 liter kaffe, skal man have 5 krus. Hvis det er 25 liter kaffe, så ganger vi 5 med 25, og det er 125 krus. Check. 25 liter divideret med 0,2 liter per krus er 125 krus. Konklusion, eleverne skal bruge 125 krus til 25 liter kaffe. Spørgsmål 3.3. Du skal vise med beregning, at eleverne kan bruge kaffe til cirka 40 engangskrus af 500 gram kaffebønner. Mit spørgsmål. Vis med beregning, at 500 gram kaffe svarer til 40 engangskrus. Igen starter vi med, at 60 gram kaffebønner svarer til 1 liter kaffe. Hvis vi dividerer begge sider med 5, så kan vi se, at 12 gram kaffebønner svarer til 1 krus, som er 0,2 liter kaffe. 12 gram kaffebønner er lige med 1 krus. Ganger vi begge sider med 40, så får vi, at 480 gram bønner svarer til 40 krus. Konklusion. Jeg har beregnet, at 40 engangskrus svarer til ca. 500 gram kaffebønner. Opgave 3.4. Eleverne kan købe poser med 500 gram kaffebønner for 39,50 kroner per pose, og pakker med 40 engangskrus for 18,5 kroner per pakke. De kan få pengene tilbage for de poser og pakker, de ikke har åbnet. Tegn i et koordinatsystem en graf, der viser sammenhængen mellem det antal engangskrus med kaffe, de sælger, det er x, og deres samlede udgift til kaffebønner og engangskrus. Og det vil være funktionen af x eller u. Opgave 3.4. Tegn en graf, der viser den samlede udgift, kaffe plus krus. 500 gram kaffe plus 40 engangskrus er 39,5 kroner, plus 18,5 kroner er 58 kroner. Det vil sige, at 40 krus kaffe koster eleverne 58 kroner. 40x er lige med 58, så dividerer vi med 40 på begge sider, og x er lige med 1,45 kroner. Det vil sige,
en krus kaffe koster eleverne 1,45 kroner i samlede udgifter. Derfor hedder min funktionen af x er lig med 1,45x, hvor funktionen af x er prisen i alt, og x er antal krus de sælger laver. Så har jeg lavet en graf tegnet i GeoGebra, hvor jeg har gør den her større. Her vi kan se, at jeg har sat på inputfeltet, funktionen af x er lig med 1,45x. Så har jeg ændret forholdet mellem x og y-aksen, så at det giver lidt mening. Jeg har kroner på y-aksen og antal kaffekrus på x-aksen. Godt. Opgave 3.5. Eleverne sælger kaffe for 5 kroner per indgangskrus. De vil gerne have et overskud på mindst 500 kroner, når deres udgifter til kaffebønner og indgangskrus er betalt. Undersøg, hvor mange indgangskrus med kaffe eleverne mindst skal sælge for at få et overskud på mindst 500 kroner. Mit spørgsmål: hvor mange krus skal sælges for at få 500 kroners overskud? 5 kroner minus 1,45 kroner er 3,55 kroner. Det vil sige, at eleverne tjener 3,55 kroner per krus de sælger. Det er salgsprisen minus udgifterne. 3,55x er lige med 500. Divider med 3,55 på begge sider af lighedstegnet. Og x er lige med 500. Divider med 3,55 er 140,8. Konklusion: eleverne skal sælge mindst 141 krus for at få 500 kroners overskud på salget af kaffe.